God søndag. Det er så søndag den 5. september eller 4. Det er så dag 193 efter Rusland har invaderet Ukraine i nat. Så det er ikke engang 200 dage siden. Nej, det er søndag den 4. Rusland har lukket gassen til hele Europa. Det har været lukket på dagen. Den tyske regering har lige vedtaget en gigantisk energihjælppakke på næsten 500 milliarder danske kroner. 485 milliarder danske kroner. Og tyske regering, de vil også give Ukraine en økonomisk hjælppakke på 200 millioner euro eller sådan noget. Jeg ved ikke, en euro er cirka 8 kroner, det er så 1,6 milliarder. 1.600 millioner. Så den ukrainske regering, de bliver altså overdynget med tusindvis, 10.000vis af millioner. De bliver simpelthen overdynget med millioner og mange, mange milliarder gratis penge. Så det er, men de står selvfølgelig også i en svær situation. Deres land er overfaldet af en supermagt, Rusland, som er ved at besætte deres land. Jo. Som har besat deres land, jo, som bomber deres byer og millioner af mennesker flygter. Og den krig har jo så udløst global, i hvert fald Europa her, økonomisk krise, energikrise, inflation og alt muligt. Så den krig kommer til at have enorme omkostninger for mange hundrede millioner mennesker. Så det ved jeg ikke, hvad man skulle have gjort, men bare skulle være ligeglad og bare lade russerne så have besat de dele der. Jeg ved ikke, om man kunne bare være sådan. Man bliver, nogle gange bliver man også nødt til at sige, ej, nu er det altså nok. Nu er det altså nok, fordi så den der russiske regerings opførsel nu, så er det jo bare et andet land næste gang, jo. Så er det bare et andet land, de invaderer. Kazakhstan og sådan, jeg tror ikke ligefrem, Rusland har så meget lyst til at invadere NATO-landet. Det kunne jo så have været Finland. Det kunne have været Finland. Eller Sverige, som ikke har været med i NATO, de kommer med i NATO nu. Så ellers er det Kazakhstan. Kazakhstan har også travlt med, at de skal lave militærøvelser sammen med Rusland. De vil holde sig gode venner med Rusland, jo. Jeg tror også, Rusland nemt vil kunne tage Kazakhstan. Det er et enormt kæmpe land, jo. Hvorfor de ikke, russerne ikke tager invaderer Kazakhstan i stedet for? Det er jo 5 gange større end Ukraine. Så kunne de jo gøre det, så kunne de jo tage Mongoliet bagefter. Jeg ved ikke, om Mongoliet er en del af Kina endnu. Det er vist ikke besat af Kina endnu. Jeg tror da ikke også, Kina har måske... Nu kan de lave en aftale med Rusland, og Kina kan lave en aftale sammen. At russerne napper Kazakhstan. Og Kina tager lige Mongoliet. Jeg tror faktisk, Kina de gerne vil omvendt. Jeg tror gerne, Kina kunne måske godt tænke sig Mongoliet. Eller Kazakhstan, så skulle de altså nærmest komme helt til Europa. Så vil de have land helt til Ukraine. Nærmest, så vi kunne lige lave jernbaner. Så der går de jo tæt på Europa her, så kunne de jo eksportere alt deres gennem jernbaner, gennem Kazakhstan til gennem Ukraine ind i Europa. Yes, nu skal vi ikke give Kina nogle gode idéer. Det kan være, at Kina lytter med på min YouTube-kanal. Det er jo nok, nogle kineser, der har gjort det. Jeg får mine informationer her fra Danmarks Radio. Og læser den gigantiske hjælppakke. Det er også på forsiden. Hvis energipakke på 485 milliarder skal hjælpe tyskerne gennem vinteren. Yes, det står der også der. Energipakke på 483, næsten 500 milliarder skal lette presset for tyske familier. Vi runder endnu en historie fra Tyskland. For den tyske forbundsregering er søndag, det er altså i dag, altså kun få til 10 minutter siden, få timer siden, en økonomisk redningspakke til 65 milliarder euro. Det svarer til 483 milliarder kroner.
Pengene skal dæmpe presset på husholdningerne i Tyskland, og når priserne på energi stiger som følge af faldende import af naturgas fra Rusland. Vi vil klare os gennem denne vinter på trods energikrise, siger forbundskansler Olaf Scholz og understreger, at Rusland ikke er en pålidelig energipakker. Det er tredje gang Scholz-regeringen kommer med en redningspakke, der skal aflaste befolkningen. Så de er altså, når nu sidder jeg og filmer op i loftet, det er fordi jeg sidder og læser her. Og Rute og tyskerne, de har så været meget, meget hurtige og lavet en kæmpe altså økonomisk energipakke. Den danske regering, de vil give 2.000 kroner. De vil give 2.000 kroner til alle landets førtidspensionister for sådan et engangsbeløb for at klare sig igennem hele inflation og energikrise, økonomisk krise. Pengene er så bare ikke kommet endnu. Så jeg tror nu altså ikke 2.000 kroner, det hjælper det hele store for de fleste der. Det hjælper faktisk ikke sådan særlig meget. Det skulle nok have været 20.000 kroner. 10-20.000 kroner vil have hjulpet meget der. Men lidt ekstra penge er jo bedre end jeg vil glad for. Hvis der kommer 2.000 kroner, så vil jeg gemme dem lige i min nuværende situation. Sådan at jeg kan undgå at bruge penge på min kassekredit, så jeg kan få nogle flere penge til rådighed. Så kunne jeg også overføre dem. Jeg kunne også overføre dem til min kassekredit. Sådan at mit afdrag så nærmest falder over 100 kroner. Så vil jeg have 100 kroner ekstra hver måned. Hvis jeg overfører, det kunne jeg selvfølgelig også gøre. Så jeg kan altid hæve pengene igen, jo. Jeg har den kassekredit, hvor min shopkredit bliver trukket fra. Jeg kunne også sætte 2.000 ind på dem. Jeg tror nu hellere, jeg vil sætte 2.000 ind på den anden så. Nej, jeg behøver sikkert sætte 2.000 ind. Jeg kunne overføre halvdelen af pengene, 1.000 kroner eller sådan noget. Så gennem sætter 1.000 kroner ind på den her kassekredit, så falder mit afdrag måske 50-60 kroner. Så jeg kan få en 50-60 kroner mere om måneden, jo. Og det er jo så for altid. Så det finder jeg ud af, hvad jeg gør. Nej, de der, dem som har gasfyr, de har fået 6.000 kroner som engangsbeløb i energikrisen. Jeg tror ikke, det er nok penge, jo. Det er jo svaret jo. Det dækker jo ikke engang i en kvartalsregning, jo. Og prisen på gas og energi kommer nok til at eksplodere endnu mere, jo. Jamen problemet er, altså, der mangler så en masse energi, så det er jo ikke kun prisen på gas. Det stiger, det er jo prisen på alt muligt andet energi også. Det kan jo godt være starten af energikrisen her, med de andre lande, som overskud begynder at eksportere til Tyskland og sådan noget. Men nu for eksempel, så nu del af dansk industri skal lukke ned, så begynder man jo ikke at sende overskydende el og sådan noget til Tyskland, når der er tænkt at nedlukke Danmark. Og sådan er det også i Sverige, at de kan komme til at mangle så meget strøm, og dele af industrien kan lukke ned på at spare sådan almindelige mennesker. Kan have strøm i strømkontakten. Så jeg burde faktisk købe sådan et stort powerbank batteri der, sådan der har noget strøm, hvis jeg skulle uploade. Hvis nu strømmen ryger, og jeg skal uploade en video til YouTube, så kan jeg sætte min bærbare computer til sådan en stor powerbank. Så det er en god idé at købe sådan en stor powerbank. Man kan få 4-5.000 kroner. Også man kan få sådan nogle solcellepaneler, man kan folde sammen for 2-3-4.000 kroner. Man kan få sådan nogle foldbare solcellepaneler, man kan sætte til sådan en powerbank, som lader sådan en powerbank op. Ja. Den kan jo så kunne sagtens stå, sådan en elpanel kunne godt stå ude på min altan. Så jeg har ikke penge, 10.000 kroner til sådan noget nu. Så man sådan kan det selvfølgelig også være, at jeg mister min adgang til internet, da jeg strøm ryger min lejlighed. Strøm ryger, så går der halvanden time eller sådan noget, så er der ikke noget strøm på computeren.
Men så laver jeg lige noget computer ind og fortæller, at jeg har ikke mistet min strøm, og min computer lå tør. I løbet af halvanden par timer der. Nej, så vil jeg slukke computeren, hvis jeg slår mig nu, så vil jeg slukke computeren, så bevare strømmen. Og så tænde den, når jeg skulle uploade en video for at bevare. Jeg vil selvfølgelig ikke lægge og køre den flad med og lægge sig Netflix. Men det er så dag 193, så dag 200 er på data. Så det er jo noget, hvordan det går. Vi er kun i starten af september. Så nu kommer gassen til at stige endnu mere her på næste uge. Og så bliver det koldere og sådan noget. Så går der nok en måned, men også en superkrisen begynder oktober og november. Ja, så er der inflation og prisstigning også, fordi når prisen på strøm og alt muligt andet stiger, så stiger prisen på fødevarer også, fordi det bliver så dyrere at fremstille. Og hvis prisen på benzin og diesel også stiger, og olie og sådan noget. Så det er jo nok bare en prisstigning fra nu af indtil ja, hvornår. Resten af året prisen vil stige hele vinteren og til foråret og sådan noget. Men de kære politikere må jo så også til at gøre noget og skaffe noget mere energi. De må så til at bygge nogle flere havvindmølleparker, bygge nogle flere kraftværker og noget, kulkraftværker eller andet der, der kan give noget strøm, jo. Men problemet er, at det tager flere år at bygge sådan noget, plus det sådan noget kul og koks og sådan noget, og olie stiger så også i pris, jo. Det er der så mange andre, flere millioner ganter ved at fattige, olie og kul og sådan noget. Men så har vi jo brændeovn og sådan noget, så må man ud og ja, så må ud i skoven og fælde nogle træer. Det er vist ikke helt lovligt. Man må ikke bare gå ud lige og fælde træ, men det kan man altså blive nødt til. Hvis man vil have noget varme, så må man køre ud og fælde træ med en motorsav. Køb en motorsav, og så lige nappe et enkelt træ eller to. Men også noget, sådan noget træ skal vist lige lægge tør væk, og man kan brænde sådan noget helt frisk træ. De skal vist lægge og tørre sådan noget. Og så skal man have sådan en en brændekløver, der kan kløve ud af. Så, eller må man en friluftsbutik og købe sådan en vintersovepose, en dunsovepose, der kan holde til 10-20 grader frost. Og dunjakker og sådan noget, ligesom man bruger til, så man kan klatre op i bjerge og sådan noget. Men nu vil jeg lave en video i morgen.